Det lykkedes uden at smadre dem. Velkommen alle sammen. Vi plejer at servere noget, der sådan passer specielt til den aktuelle udstilling. Vi synes så ikke nu, det er jo en fotokunstner. Vi synes ikke, at vi skulle skåle i fremkaldervæske. Men lidt alkymi måtte der godt være. Og så har vi valgt, at når I nu ser den her udstilling, så vil I kunne forstå, at I er nødt til at gøre dette her hvidvin, denne lyse ting, mørk. Og gøre det lidt alkymistisk og forvandle hvidvinen til noget andet ved hjælp af en crème de pâtisse. Så her har I en kir, og her har I en hvidvin, og så må I, fordi det måske ikke alle har lyst til det, I må godt tage et glas med det samme, og så begynder jeg at tale bare imens. I kan godt høre efter samtidig, tror jeg. Hvor står det? Okay. Jeg står ikke her. Der, det var godt. det er nemlig en ganske særlig fornøjelse for mig at være med til at åbne netop den her udstilling i dag. I kan se over døren, hvad titlen er. Quiet Scenery. Lykke Andersen. Din første soloudstilling på et museum, kunstmuseum i hvert fald. Og det er så rigtigt, at det er her, fordi jeg lærte dig at kende tilbage i 2004, da Lykke var studerende på Det Kongelige Danske Kunstakademi og var en af 19 modige og meget spændende studerende fra både Akademiet i København og fra Universitetets Institut for Kunst og Kulturvidenskab. Og disse 19 studerende, det var 9 plus 10, så vidt jeg husker, de meldte sig til et meget krævende eksperiment, må man sige. Et nyskabende samarbejde mellem Kunstakademiet og mellem Universitetet og Esbjerg Kunstmuseum. Vi havde meget store forventninger til projektet. Vi ville udvikle intet mindre end helt nye måder at skabe, tænke og formidle kunst på. Det var du frisk på. Og vi kastede alle boldene op i luften, og så, altså det vil sige kunstproduktion, det som kunstnerne står for at sige det meget firkantet, kunstteori, det som universitetet står for, og så kunstformidling, det er så det, som museerne står for. Og så håbede vi, at de på en eller anden måde blev grebet, når de kom ned igen. Tanken var, at vi ved at arbejde sammen fra begyndelsen på tværs af de her meget fast etablerede faglige og institutionelle grænser, kunne skabe et nyt fælles rum for billedkunsten. Og et helt år fulgte du det her særlige forløb, du holdt ud til det sidste, ligesom de 18 øvrige, med undervisning på både Akademiet, Universitetet og her på museet et helt år. Og det forløb, det mundede ud i en udstilling her, i det her rum, i 2005. Ekskursioner bag hækken over gæret, kom den til at hedde. Meget fantastisk. Og det var så vist din første museumsudstilling. Ja, det tror jeg. Det er ved at tro. Ja. Og nu er det så din første solo, ja. Så det er jo perfekt. Den udstilling bestod af nogle delprojekter, som hver især havde fokus på kunstens forhold til virkeligheden, og samtidig inddrog det omgivende samfund. Var det ambitiøst? Ja, det var det. Var det vellykket? Det vil jeg sige, at det synes jeg virkelig, det var. Og som vi to talte om forleden dag, så var dit projekt, som du lavede sammen med et par andre studerende dengang, var det meget interessant, og sådan direkte appellerende. Men quiet scenery, det kan man altså ikke sige, at det års forløb var. Bølgerne gik jo som tider lidt højt imellem alle os, der skulle blive enige om det her. Og sådan skal det være. Altså hellere det end sådan en kedelig fællesnævner i bred og enighed, hvor man ikke sådan kommer så langt ud af stedet. Siden da er der selvfølgelig sket rigtig meget for dig, Lykke, så det er en sjældent stor glæde at kunne stå her i dag og få lov at præsentere en så helt støbt udstilling, som I jo nok skal få at se, som du har skabt her til vores rum for eksperimenterende kunst. Det er helt rigtigt sted, synes vi. Den viser, at du stadig er eksperimenterlysten og bestandig fornyer dig. I en vis forstand er der også stadigvæk fokus på forholdet mellem kunst og virkelighed, som vi havde der i 2004. Måske lidt mere subtilt her, hvor det... hvor dine værker er drejet over på forskellige virkelighedsplaner. Men lige meget hvad du laver, kan man ikke sådan riste dine værker af sig igen. Så tusind tak, fordi du sagde ja, Lykke.
og til lykke. Det var blot en lille indledning, for nu vil jeg med fornøjelse give ordet til Christiane Bentsen, som har kurateret udstillingen og vil præsentere projektet, vores egen Christiane. Tak for det. Tak for det. Hvis man ligesom skal finde et ord, hvis man kun må bruge et ord til at beskrive den her udstilling, så er det iscenesættelse. Det er nøgleordet. Fordi det, Løkke Andersen stiller skarpt på og indfanger med sin linse, det er nemlig de iscenesættelser og opstillinger, som vi møder overalt i vores omgivelser. I går var der en rigtig fin formtale af udstillingen her i Jyske Vestkysten, hvor du på en enkel og virkelig præcis måde, Løkke, eksemplificerer dit fokus og arbejdsfelt. Og det gør du ved at henvise til IKEA. Fordi her kan man for eksempel opleve en opstilling af et børneværelse eller en stue. Der er virkelige møbler og virkelige brugsgenstande. Noget vi alle sammen kender og benytter om til endda hver eneste dag. Men det er jo ikke virkeligheden. Eller det vil sige, det er jo virkeligheden. Men det er ikke den rigtige, levede virkelighed. Det er måske snarere realiseringen af forestillingen om virkeligheden. Og den her slags modeller og forestillingsbilleder kan vi ikke møde bare i IKEA. Faktisk så præsenteres vi overalt i vores liv for fiktive modeller og fortolkninger af alt fra natur til historie, til identiteter og forestillinger om det gode liv. På Nationalmuseet, hvor nogle af Løkke Andersens fotografiske arbejder er optaget, der møder vi for eksempel en konstruktion af vores historiske hukommelse og nationale identitet. Iscenesat i et på en gang reelt eksisterende og kunstigt moduleret rum. Og her kan vi så rigtig se, hvordan man levede i gamle dage, eller hvad. Ved at skildre de modeller og iscenesættelser, der allerede eksisterer i vores omgivelser, så retter Løkke Andersen opmærksomheden på de fiktioner, fortællinger og idealer, der skjuler sig bag ideen om virkeligheden som en sfære, som et område, der er adskilt fra fiktionen. Alle hendes fotografier skildrer offentlige steder, rum med regler og forskellige former for instruktioner og adfærdsregulering. Og således er der tale om en form for parallel virkelighed, der fremstår som realitet, men som gennem Løkke Andersens samtidig igen bliver næsten uvirkelig. Med dine værker, der sætter du så at sige spørgsmålstegn ved virkeligheden, som du kender den. Du peger på virkeligheden som en konstruktion. Du viser os nye sider af den, skjulte aspekter og symboliske lag. Og den fornemmelse, den understreges blandt andet af alle de scener, vi præsenteres for, har inde i udstillingen af fuldstændig mennesketøj. Og den fremhæves ydermere af den stærke kontrastvirkning mellem lys og mørke, som du har arbejdet med i alle værkerne. I flere tilfælde er det nemlig sådan, at det delvist oplyste billedrum, det omkranses af et ubestemmeligt mørke, der understreger det her iscenesatte og kulisseagtige museale rum på kanten mellem det, man kunne kalde for det intime og dramatiske. Lyset får nemlig her en karakter af en form for sprækker i et mørke, der på den ene side skjuler og skygger, men på den anden side i høj grad piger beskuerens nysgerrighed. Og selve det greb, som du har brugt i dine værker, det er faktisk minet i selve den måde, som udstillingen er installeret på. Fordi værkerne selv hænger nemlig i sådan delvis mørkelagt rum herinde, hvor det enkelte værk belyses, så det så at sige vokser ud af det her tusmørke, der omgiver. I skal også vide, at udstillingen her undervejs vil ændre sig, vil vokse, vil bevæge sig uden for museet, ud i byens rum. For yderligere 7 værker vil nemlig blive installeret uden for museet her i løbet af juli måned. For Løkke Andersen har nemlig skabt en række fotografiske arbejder direkte til 7 tilmeldede vindueshuller lige herovre i Borgergade i Esbjerg Centrum. Det er bare få meter, 100 meter herfra. Og gennem værkerne, der aktiverer hun de ellers, kan man sige, funktionsløse vindueshuller, som er i den her fuldstændig anonyme mur.
og skaber en illusion om et liv bag dem. Fordi det, du nemlig har gjort, er at genskabe forestillingen om, hvad der engang var bag den her måde. Og således åbnes der til et smugkig ind i en historisk tidslomme og en imaginær virkelighed, samtidig med at forbipasserende formodentlig og forhåbentlig får en kunstnerisk oplevelse, hvor de mindst venter. I den forbindelse, der skal vi sige tak til Jørgen Lindberg Tranberg, som velvilligt stiller sin mur til rådighed for vores kunstneriske eksperimenter. Alle dine statister og hjælpere skal naturligvis også takkes, herunder Henning Jessen fra Byhistorisk Arkiv, som jeg ved har hjulpet dig. Og en varm tak skal selvfølgelig også lyde til Kunstrådet og til Grosserer Elektrops Fond, som har været venlige og støtte udstillingen økonomisk. Og endelig, så skal du jo have tak. Tak fordi du har skabt helt nye værker til udstillingen her på museet. Du har skabt en på en gang smuk, dramatisk, tyst, mystisk, præcis og stærk udstilling. Tak for det, og tak for vores rigtig gode samarbejde.